videoen er ikke betalt af SteelSeries. SteelSeries er en af mine faste sponsorer på min livestream og så videre, så jeg får selvfølgelig penge for at bruge deres produkter normalt. Men alt jeg siger i den video her, det er selvfølgelig min egen mening, og jeg vil nok hellere antage det her som en fremvisning mere som en anmeldelse, for jeg kommer ikke til at gå i dybden med hvor godt det er det ene eller andet. Jeg kommer bare til at give min first impressions. Man kan selvfølgelig ikke betale for anmeldelser, det synes jeg ikke er en god idé. Man kan godt betale for en fremvisning, hvilket er lidt det som det skal ses som den video her. I hvert fald husk at bruge min rabatkode ind på SteelSeries hjemmeside. Den hedder Jackstyle, 12% rabat på det hele. Også det nye produkt vi skal til at vise jer i dag. Ja tak. Jo, det er lige nu i dag den 20. maj 2022, klokken snart midnat, og jeg optager den her video lidt sent, så jeg beklager hvis jeg er lidt træt og det ene og det andet, men ved du hvad, jeg bare ind i kassen så hurtigt som muligt, fordi jeg er så mother effing excited over det her. Hvis du er kommet ind fra min main kanal af, velkommen til gamingkanalen. På den her kanal der laver jeg lidt sådan nogle små tech videoer også, hvor det er lidt mindre, du ved, det måske lige om en mus eller et tastatur eller i dagens tilfælde et headset. Og det gør jeg fordi at på min main kanal der er lidt mere, du ved, store tech projekter som jeg synes er interessante, for eksempel nye computer og sådan der, hvor det er lidt vildere. Men det er bare, du ved, små hverdags opgraderinger som du måske kunne have brug for. Og det er det vi skal blandt andet snakke om i dag, fordi at SteelSeries har lanceret en helt ny række headset, og det er det ikke gjort i mange år. Jo, det har de. De har lanceret det her for et års tid siden, halvt års tid siden. Men det her, det kan jeg godt sige, det er next level. Forhåbentlig. Det bliver fuldstændig en game changer inden for headphone-industrien til gaming, gaming-hovedtelefoner. Jeg er fucking excited. Jeg var til møde omkring det headset der for et halvt års tid siden, hvor de viste mig et preview på det. Og allerede dengang var jeg sådan lidt, okay, det her det bliver sygt. Det bliver folk helt op at ringe over. De laver fuldstændig refresh. Det her, det er kendt som et Arches headset. Og der er Arches Pro, der er Arches 7, det her det er et Arches Prime. Og de har lavet et helt nyt lineup, der hedder Arches Nova, som jeg synes egentlig bare, at de burde have fået et nyt navn, så du ved, fordi det er nogle helt nye headset. Men du ved, hvis de stadig har lidt den ånd, som Arches headset havde, så kan jeg selvfølgelig godt forstå, at de bruger det, men man skal ikke bede mig at have så mange lange navne, fordi det hedder SteelSeries, Arches, Nova, Pro, Wireless. Alt for mange ting i et navn, men det er hvad det er. Jeg glæder mig rigtig meget til det headset her. Headsetet, som jeg skal unboxe i dag, det er top of the line headsetet. Kommer to af jer, når det kommer en tråd version, hvor du får en game deck, og så kommer de i en... jeg skal lige bare spørge, for jeg ved ikke, om game decken følger med i... Jeg har lige noget brief her ved siden af, så jeg lidt kan sådan sørge for at videregive den rigtige information videre til jer. Jeg mener, at... ja, Pro version, den har en game deck. Det har den. Okay, så det er fedt. For 2100 kroner, der får du den kabel version med en game deck. Og game decken, det er basically en unit, som samler det lydkort for sig selv. Og et lydkort, det er så dyrt. Min GoXLR, det er lydkort. En Focusrite, det er lydkort. Og de kan altså nemt koste alt fra 500 kroner til flere tusind kroner. Så at man får det med, det er sådan en luksusting. Fordi det gør, at du ikke bare skal stikke headsetet der i computeren. Det gør også, at du kan bruge SteelSeries software, som de også har opgraderet. De har lavet noget helt vild teknologi, som de i hvert fald selv mener er banebrydende i forhold til, at bro, du kan høre folk gennem væggene og sådan noget der, mere end du kunne før. De mener nærmest selv, det er low-key snyd, så spørgsmålet om det bliver bandet til turnering og sådan noget der, det ved man ikke. Men de er i hvert fald selv helt op at køre over det. Og det er noget software, som man kun kan bruge, hvis man bruger deres digitale måde at gøre det på. Og det er jo via gamedecken og via den wireless box, som der så er på det wireless headset. Fordi at den 2100 kroners model, det er den med gamedecken til, hvilket jeg faktisk synes er en fin pris, fordi jeg mener, det gamle headset, det koster også det samme. Men det her, det er lidt mere luksus. Det der så skal erstatte Arches Pro, som faktisk er det headset. Jeg mener, det er ikke det der. Men ved du, det ligner meget det her. Det der skal erstatte Arches Pro'en, hvor du får den her lille boks her, hvor du har et batteri i siden, som du ligesom kan skifte ud af headsettet ved at bare klappe det ud af siden. Du skal ikke lade dit headset, du skal bare smide det batteri i, og så kan du så på indersiden her klappe det ud og smide i. Det er ikke lige den model her, men man sidder ved det samme. Den har de lavet en refreshed version af. Det er den jeg har her i kassen. Den er udkommet i dag. Nu har jeg set en video her. Det der skal erstatte Arches Pro headsettet her, det er det der er hernede i. Arches Nova Pro Wireless. Og ved du hvad, jeg tænker lige vi beholder den her over, fordi den er et rimelig godt reference point til hvad der er blevet opgraderet ved den nye version her. Jeg vil egentlig rigtig gerne kunne bruge det headset her, men problemet er lidt, at den her kasse her meget let, ikke sådan helt vild ny teknologi. Der er AUX-stik bagpå, som jeg skal bruge, fordi i et kabel headset, der er lydstik. Det kan man faktisk også få her. Men fordi kvaliteten af den ikke har været så god, så har jeg måttet bruge et kabel headset, fordi jeg ligesom bare skulle bruge den mest spidsen kvalitet. Men nu har det kraftet med at gå all in. 2900 kroner koster det headset her. Jeg mener, Arches Pro koster 2600, hvilket også er en ret hæftig pris for et headset. Normalt tænker jeg sådan et wireless gaming headset ligger på 1500 kroner, men det her det ligger altså deroppe af. Men du kan også godt få et 1500 kroners headset på SteelSeries af. Men det der er med det, det er at du får, og det er med streg under pro, fordi at man skal forstå at det er professionelt, og det er ligesom entusiaster, som skal bede om det her. Det her med, at du kan lade dit batteri, det er jo fucking lækkert, at du bare smider det her i. At du har diverse porte her på bagsiden, nu er det nogle outdated nogle, men der er optisk line in, der er optisk line out, der er USB, og der er DC strøm, så det er altid slået til, så det er ikke kun, når computeren er tændt, du kan lade, du kan også bare lade det hele tiden, batteriet for eksempel. Og så er der også line in og line out, og så har den også Bluetooth. Der er så meget teknologi i den her, som mange af jer ikke skal bruge, men det er der. Så dem, der skal bruge det hele, de får det hele. Så til en streamer, der skal det hele, der er det jo for eksempel et godt eksempel. Og jeg tror, den her, det kan blive det next
next thing inden for dansk streaming. Fordi samtlige streamere, jeg kender, de bruger et kablet headset. Problemet med wireless headset, det er, at det kører normalt via USB, så det er digitalt. Når du har kablet headset, så er det analog. Men den kan simpelthen tage et analog signal og gøre det digitalt. Og det er fucking fedt. Det kan den her også, men den har problemer med det. Så jeg håber, at det er fikset den her. Det finder ud af senere i videoen. Vi får her et sødt lille kort. Hope you will enjoy. Skud til Annette fra marketing. Der er et gavekort her til en eller anden bundle, det skal jeg ikke bede om. Så er der sådan et lille visitkort til deres nye lydsystem, som hedder Sonar, som skulle være ret fucking porno. Så får du lige sådan et lille lækkert hæfte her engang. Det her, det er selvfølgelig, fordi jeg har fået sådan en reviewers guide ting. Reviewers package. Almighty audio, high fidelity sound, bla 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 bla. Pro grade EQ, equalizing, lille lyd, der er alt muligt lækkert, ikke også? Active noise cancelling, det er ligesom de der BO og Sony hovedtelefoner, ikke? Tag med på fly, hvor der er noise cancelling. Det som SteelSeries, de gerne vil gøre her, det er at lave et headset, som ikke kun er til gaming. Fordi 2900 kroner for et headset er dyrt, men hvis du nu kan bruge det overalt, når du træner, når du gamer, når du er ude at rejse, så det er det. Der er lidt interessant. Noise cancelling mikrofon. Jeg skal lige se, hvordan det er, før jeg går i gang med det. Multi-system connect. Det er sindssygt, ved du hvad. Den guide her, den er god lige her ved siden af. Lad os tage den en gang. Og så lad os se, hvad der ligger under her. Og der ligger en dansk standard her, jeg har fået med. Mega fin. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er så ustabil. Jeg ved ikke, om det er fint, man kan mount den fast eller andet spændende. Jeg håber, det er bedre, når jeg kommer headset på. Og så har vi headsetet her. Her har vi simpelthen SteelSeries næste store satsning. Jeg har været så excited, siden jeg så det her på et møde for et halvt år siden. Fordi jeg kæft, hvor er det lækkert, man. Det er bare en helt anden liga end det, jeg rocker nu. Jeg ved ikke, om I kan se det. Om det ligner noget, I har set før. Jeg nævner selvfølgelig ikke hvad, men... Hvor hoveden, ikke? Makers of Artis Pro Wireless Best High-End Wireless Gaming Headset har de fået IGN rating. Så er der også den her. Innovation Multi-System Receiver. Aldrig nogensinde har et digitalt gaming headset kunne modtage signal for to ting på én gang. Og hvad betyder det? Det betyder, at hvis du har en PlayStation 5 og du har en PC, så kan du få lyden ind igennem det samme på hovedtelefoner uden at skifte kabler. Samtidig, håber jeg. Så du kan sidde og høre PlayStation-lyd og computerlyd samtidig. Det vil sige, at du kan køre Spotify på din computer eller Discord på din computer, hvis du både... Okay, det føler jeg, man skal teste. Kan jeg snakke med folk på PlayStation samtidig med, at jeg kan snakke med folk på PC? Det tror jeg ikke, jeg kan, men hvis man kan det, så er det her så fucking genialt headset. Så vil jeg skide på, hvor meget det koster. For det er der ikke nogen, der kan. Det her, det er jo the real deal. Nu har jeg det i hånden. Jeg er en af de første mennesker i verden. Nej, det er ikke, men... Nu er jeg så heldig at være sponsoreret, så nu får jeg lov til at pakke det her ud og have det for alle andre. Okay, man får her i en first edition. Så det er sådan en officiel first edition, jeg har. Okay, sygt nok. Jamen, den skal man da bare gemme, tror jeg. Kan man ikke det? Den bliver der mange penge hver dag. Måske, måske ikke. Ja, så er der sådan en product information guide i. Det er fint. Okay, altså. Man kan godt mærke, du har været op og betalt 3 kilo for det headset her. Prøv lige se det, chat. Prøv lige se det. Hæft, mand. Det er altså bare super lige det her. Skal vi lige prøve at tage det på en gang? Der er lige sådan en lille flap her, man lige skal tage ud, hvor mikrofonen er. Altså, okay, I kan lige prøve at se, hvordan det er her på. Det er stadig sådan lidt større end en normal travel headset, for eksempel. Men det ser lidt mere normalt ud. Man kan også have det nemt at tage det rundt om. Hvis jeg har det her på, for eksempel. Det ser lidt mere game ud, det her. Det er altså lidt mere finesse, med at sige. I forhold til, det er jo ligesom Artis Pro, og størrelsesmæssigt, så det er fuldstændig det samme. Fucking lækkert jo. Jeg mener også det i forhold til den her. Den eneste måde, du kan justere, i forhold til, hvor meget den sådan strukker ud, det er jo den her strap her. Det med bærker på dem her. Der er jo både strappen, den klassiske strap, men man kan altså også godt køre dem ud, hvilket er lækkert, at den lidt har begge måder at gøre det på. Fordi så kan man lidt selv bestemme, hvordan den skal være. Så har vi et nyt boks her. Lidt mere lækker, lidt mere afrundet, mindre end der også. Efter det porno der. Jeg er nødt til at sætte den til i aften til min GoX, lad os se, om det spiller, som det skal. Det håber jeg virkelig. Og hvis det ikke gør, så ser SteelSeries den video her, og så får de problemer med det samme. På bagsiden, der er line in, der er line out. Der er ikke noget, der er optisk mere, desværre. Så har man nogle gamle konsoller eller gamle lydudstyr, så vil det ikke virke. Men der er til gengæld to USB-C'er. Så du kan slå den ene til din PC, og den anden til din PlayStation. Mega smart. Så har vi en lille kasse her også. Må man også lige skal åbne en gang. Hvad har vi her af kabler? Der er et AUX-kabel, så du ved til. Det er bare AUX, det skal jeg da have. Det skal jeg bede om. Det må være, at de selv anbefaler at bruge. Så er der en lille dut til mikken. Det skal jeg nok ikke bruge, for jeg skal ikke bruge mikrofonen så meget. Og så er der et ekstra batteri, fordi at, som jeg sagde i det headset der, så kunne du tage klappen af. Ikke lige den model der, men du kan tage klappen af her. Fordi at når du så har afladt headsetet, så kører man det ind i siden her. Så lader det, når det så sætter til strøm, ikke? Jeg har prøvet at teste musikken og lydkvaliteten af dem her. De virker rigtig gode, men jeg kan lige prøve på PC en gang og se, hvor nice. Jeg prøvede lidt på mobilen en gang, vi er ude at rejse. Så har vi et USB-C-kabel her, og et USB-C-kabel her. Du får to til at starte med. Det giver mening. Jamen ved du hvad? Jeg tror da bare, vi lige skal have ryddet det her op en gang. Og så skal jeg da bare prøve at lege med det. For lige se, om det kan give en review af det. En eller anden. Ej, jeg er så... det er fredag i dag. Jeg må først bruge det på tirsdag. Det er fandme ærgerligt over. Det hedder noise cancelling. Jeg ved ikke, hvordan man bruger det, når man er on the go. Men der er en knap her til at tænde. Der er en knap til at mute mikrofonen. Der er en knap til at skrue op og ned for lyden. Mikrofonen her, den gemmer sig. I forhold til det headset her, i hvert fald. I kan se her, på det headset her, der er sådan en lille stump, der stikker ud. Den vil altid, hvad du gør, den vil altid stikke ud. Her på derimod.
Så kan man gemme den helt væk. Mega lækkert. Så går den ind i headsetet, så kan du også godt have det på udendørs. Og du kan være op og træne, og du kan det ene og det andet. Mega lækkert. Nå, men jeg får sådan til computeren i gang. Jeg får det op at køre. Den positive ting er, det virker og spiller fucking godt. Kæft, det lyder godt. Negative ting er, der er en lille bitte smule delay derpå. Jeg kan høre mig selv i min mikrofon, når jeg snakker. Og det lyder ikke ligesom vel, som når jeg snakker i dem her. Det lyder sådan lidt mere clear det her, hvor det lyder lidt sådan forvrænget på en eller anden måde. Hvilket jeg lige skal vende mig til måske, tror jeg. Der er den her menu her. Der er USB input. Der vælger man selvfølgelig for en USB, man vil have. Nu har jeg USB 1, der er USB 2. Det kan man smide PlayStation i, for eksempel. Nu har jeg PlayStation USB 1. Så holder man knappen ind her. Bum, så kommer ind i menuen. Audio options. Der er equalizer. Den har jeg bare stået på flat nu. Gain, det ved jeg ikke helt, hvad det betyder endnu. ANC, det må være active noise cancelling. Og det er ikke på, hvis jeg slutter det på en gang. Det eneste, jeg kan høre mig selv, det er jo det mikrofon. Og det virker, og det er lidt nøjeren. Jeg ved ikke, om det er godt at have til LAN. Det bliver faktisk spændende at teste. Transparent, det kan man så slå til. Og det er noget med, så når folk snakker, tror jeg, så kommer det igennem, og så level af det, kan man jo indstille. Så jeg ved ikke helt. Det er lidt fjollet, man kun kan indstille det her på, for jeg føler, at hvis man skal kunne indstille, skal du også kunne indstille på telefonen, når du er on the go. For jeg er ikke til noise cancelling, ikke så vigtigt derhjemme. Men til LAN, så tror jeg, det er fucking cool. Sidetone, det er det der med, hvad fanden er det, det gør? Jeg tror, det er sådan noget, når du snakker, eller andre snakker, så skruer du op og ned for lyden og sådan noget. Det skal også bare off. Der skal ikke være så mange settings på. Peak volume, det var også gerne med 10. Så er der wireless. Hvad har vi herinde? Det er i hvert fald en slags, det skal være. Så det er wireless fra den her kasse, eller så er det Bluetooth. Line out, speaker, stream, audio output. Det ved jeg faktisk ikke, hvad stream, om det er sådan noget til streamers, eller hvad det er. Speakers. Det ved jeg ikke. Men du kan smide højtaler til den her jo. Der står smart ved det AUX. Det er fucking... Det er derfor, det er pro gear det her. Det er for, man ligesom har et lydkort i sig selv. Hvad er der så? Er der display, brightness, detail, homescreen, hvad skal der være på den? Mic, LED, auto off, about, tutorial og reset. Alt det der fis. Mega smart, ja. Og jeg kan skrue hele vejen ned her på. Så kan jeg køre noget. Jeg kan skrue hele vejen op. Det problem, jeg havde rigtig meget før, det var, at der var støj på. Der er næsten ingen støj på. Det er rigtig meget bedre og forbedret nu. Det problem, der så er nu, det er, at jeg kan høre min stemme på en mærkelig måde. Nu er det her noise cancelling, det er taget af. Og nu er det faktisk bedre, føler jeg. Det er faktisk nøje at spille med. Headsetet i sig selv spiller rigtig godt. Jeg skal lige vende mig til, hvorfor det er, min lyd den lyder så mærkeligt i mine hovedtelefoner. Fordi at spillyd, musiklyd, computerlyd, alt det lyder, som det skal. Det lyder wireless, det lyder nice. Men min egen stemme, jeg ved ikke, om det er fordi, at det ikke er 100% analogt, men det er digitalt nu, som bliver lidt forvrænget om. Jeg ved ikke, om det er det, eller hvad det kan være. Men det finder jeg måske en løsning på. Ellers så tror jeg godt, det kan jeg kan lære at leve med det. I kender godt det der med, hvis I får jeres computer til jer, og så I kan høre jer selv. Det er rigtig irriterende, men hvis der er forsinkelse på, hvis der ikke er forsinkelse på, så lægger man ikke mærke til det, så kan man bare høre sig selv tydeligt, og det er det, jeg virkelig har nyt, fordi jeg kan høre mig selv mega tydeligt, hvis jeg går ned i det her, men det er som om, der er sådan noget... Det er som om, jeg kan høre mig selv to gange. Hvis jeg skruer helt ned for min her, så kan jeg ikke... Det er mærkeligt. Men jeg må finde ud af, hvordan man fikser det. I hvert fald, har I spørgsmål til tilsættet, så kommer jeg ind på min stream, så kan jeg løbende svare på spørgsmålene. Jeg tror, det her, det bliver en fucking game changer. Jeg er helt oppe at køre over det hele her. Det kan godt være, det er bare simpelt, du ved, men at der er noise cancelling i, det tror jeg, det bliver syg på LAN. At der er det her multi-system receiver, altså det kan tage imod input fra både din PlayStation og din PC samtidig. Formentlig. Det lyder helt sygt. Det glæder mig fandme til at se, hvordan folk lige får brugt det. Og ja, du kan også slå din telefon til med Bluetooth og sådan noget, så kan du faktisk snakke via det. Det er også smart nok. Og jeg er faktisk det er meget glad for jeg tror faktisk, jeg vil begynde at bruge... Skal jeg se her, hvis jeg tænder for mikrofonen i headsettet. Det er jo sidetone, det er hvor meget man kan høre sig selv i mikrofonen, det er det, jeg slår fra før. Jeg vil gerne kunne snakke med folk, når jeg er på toilet og sådan noget der. Så jeg kan sætte min mikrofon på stream, det kan være den her, med min mikrofon på Discord, det kan være den her. Så det kan sige, at jeg kan gå rundt i huset og snakke med folk på Discord, hvilket er fucking sjovt. Det kunne jeg ikke før, det kan jeg nu, så det er fedt. Og så er der også AI-ting i og sådan noget der. Jeg tænker lige at hoppe over computeren en gang. Ved du hvad? Det er der, vi afslutter videoen, for så kan jeg også lige høre, hvordan mikrofonlyden er. Jeg har sat mikrofonen på 6. Det her, det er lige mit Logitech webcam, det her. Så, men det er sådan, mikrofonen lyder. Hvis jeg går lidt tættere på, så kan I høre den endnu bedre. Hvis jeg tager den lidt længere væk, jeg kan måske bare have den til at høre her eller sådan noget. Jeg kan ikke selv høre, hvordan den lyder, men jeg kan lige skrue ned her engang. Jeg kan ikke selv høre, hvordan den lyder, så det må I jo vurdere ude fra videoen her. Men du ved, jeg kan gå rundt i værelset her. Det er faktisk også lækkert, fordi problemet med det gamle artist headset, det var, at lyden var heller ikke så god. Det kan også godt være, at lyden ikke er så god i det her, men nu går vi lidt rundt og snakker, så I lige kan høre. Jeg kan sætte den lidt tættere på igen. Men ja, det der skal gerne være med som gaming wireless hovedtelefon her, men lyden skal gerne være i orden. Og jeg tænker, når jeg sidder og hører folk på Discord, jeg kan meget bedre lide lyden af, at man kan høre dem klart og tydeligt, end lyden skal være med. God. Jeg er ligeglad med, om det er en Shure mikrofon, ligesom den jeg har, eller om hvad det er. Men at man bare kan høre folk tydeligt, og hvad de siger, og når man skal, jamen altså er der en B, så skal man kunne høre det. Og det er det headset mikrofon skal kunne. Det skal ikke lyde mega rent og så videre. Jeg kan ikke forstå, hvorfor man kan smide så god en mikrofon i en telefon. Men og så har jeg så dårlig mikrofon i et headset. Men det er nok fordi, du ved, en headset mikrofon, den skal ikke opfange så meget. Lyden fra telefonen opfanger rigtig meget, men den skal gerne kun kunne opfange det, jeg siger. Og så active noise cancelling, det er også slået fra. Så du ved, det er ikke så meget man kan høre. Jeg glæder mig mere til, fordi jeg har ikke så meget støj i mit rum i forvejen, så jeg glæder mig mere til at prøve det til et LAN, hvor man så prøver at tage det på, og hvor man bare sådan okay, jeg kan køre der mennesker rundt omkring mig. Jeg kan også lige prøve at lige tage en lille, jeg har lige en sodavand herover. Men det er meget nice, du ved, frit kunne bevæge sig rundt og så stadig høre noget, især når jeg sidder og arbejder ved
computeren eller et eller andet, eller jeg har et møde, at jeg bare lige kan rejse mig op og så gå et andet sted hen, eller jeg kan stå i køkkenet og lave mad, samtidig med at snakke med nogen på Discord og sådan noget der. Det er mega lækkert. God sodavand her. Men ja, det er lidt test af headsettets mikrofonlyd. Den har sikkert en volumen på 6 lige nu. Det kan godt komme højere op, hvis det er fordi lyden ikke er så høj. Men det skal nok gerne være. I hvert fald, så håber jeg, at, at det er nice. I kan se headsettet her meget clean. Rigtig pænt headset. Det er ikke lige så sådan... Det er stadig lidt stort. Lidt bulky, ikke? Men der er også noget... Der er noget kød i det. Det er ikke bare et billigt blare headset. Der er så altså lidt run på. Og batteriet her i siden, man lige kan skifte ud. Pisse smart. Har et ekstra batteri her. Det skal lige sætte i docken der. Men ja, all around. Pisse fedt headset. Jeg tror, der er rigtig mange af jer, der godt kunne bruge det. Jeg tror til gengæld også, og der skal jeg være helt ærlig, at det her, det er en al for overdrevet opgradering for mange af jer. Der er mange af jer, der ikke har brug for et 3.000 kroner headset. I kan nøjes med til 2.000 eller 1.000 kroner. Og nu ved jeg jo ikke noget. Men eftersom det her, det er Pro-modellen, så kan det jo godt være, at der kommer nogle mindre modeller, ligesom der er med Arche-serien. Det siger jeg ikke, der gør. Det ved jeg ikke, om der gør. Men må det ikke, om der gør. Nu er det bare lige topmodellen, de lancerer, hvilket er fucking nice. Så ja, stilrent headset, mega nice. Jeg håber, lyden den er, som den skal være. Hvis den ikke er det, jamen så må det jo, det er op til jeres vurdering. Hvis det, altså, igen, I får jo ikke lige så god lyd, som I gør i en Shure-mikrofon, som den, jeg har foran mig her, som jeg bruger til at streame med normalt. Men I skal få et klart god lyd, som er til at holde ud at høre på, hvis I sidder på Discord eller sådan noget der. Jeg synes også, det er meget sjovere, og det er meget mere hyggeligt at sidde med sådan et headset på. Jeg synes også, det giver en anden vibe. Du ved, jeg sidder med sådan et lortekvalitetskamera her. Jeg sidder med headset på. Det giver en helt anden følelse, det giver en helt anden vibe. For eksempel Tyler One Streams eller andet, eller andre streamere, du ved. Det giver bare, det har en charme, ikke? Det kan også godt blive for kvalitet, det hele. Tusind tak til Stilsøs for at sende mig headsetet før tid, så jeg kan lave en video til jer på fucking landing day. Hvis I gerne vil spare nogle penge på headsetet allerede nu, så kan I bruge min rabatkode Jackstyle ind på investisers.com. Den skulle gerne give 12% rabat, og så sparer jeg allerede 300 kroner cirka på headsetet. Mere eller mindre. Mega god startpris. Jeg vil sige, det er 2600 kroner, som man så får det til, hvis man kan bruge rabatkoden. Det mener man kan. Så igen, det er ikke en anmeldelse, men i forhold til, hvad det gamle headset kunne, og i forhold til, hvor god kvalitet det nye her er. Det headset her med det gamle, det var ikke rigtigt 2600 kroner værd mere. Det var det engang. Det headset her, det lever op til dagens standarder. Der er active noise cancelling i. Der er rechargeable batteries, man kan skifte ind og ud, og man kan smide der i. Fucking smart. Det har et godt interface i forhold til det bagpå, i forhold til lyd. Hvis du har et par speakers rundt om, du gerne vil have slået til, det kan du. Det er, du får et lydkort med dit headset. Andre gange, der får du headset, og så får du en USB-stik, du smider ned i. Det er ikke godt. Hverken for streamers, eller for alle personer. Fordi der er ikke sådan en USB-stik der. Det er bare en wireless sender, det der. Det der, det er et fuldblåen lydkort, hvilket bare gør det så meget mere lækkert. Og jeg er sikker på, at det også gør kvaliteten så meget bedre. Lyden af, hvad I kan høre på musikken, det spillede faktisk godt. Det skal man også forvente, at headsetet til så mange penge. Jeg tror ikke, at headsetet det fejler. Det er et godt headset. Det må det være. Vent, se nogle reviews også. Det er det ikke et review, men se nogle andre reviews. Men det er et headset til 600 kroner. Det skal jeg gerne kunne alt. Om jeg vil anbefale det til alle? Nej, fordi 600 kroner er det meget for et headset. Men hvad har man lyst til at bruge det her ude i dagligdagen, så er det nok lidt mere værd. Fordi jeg i hvert fald, jeg kan huske, at jeg begav 2.000 kroner for mit Sony headset. Sådan en noise cancelling et. Det her, det koster 600. Det kan også lave noise cancelling. Det spiller god lyd. Du kan også bruge det til at game med. Så har du kun et headset til det hele. Du skal tjekke min anden video ud. Jeg har lavet nogle andre videoer, hvor jeg stikker nogle andre stilsøs mus ud også. Blandt andet at gennemgå, hvad de kan og sådan der. Jeg er selvfølgelig stilsøs ambassadør, så jeg kan ikke lave mega mange sammenligninger eller unboxing af alle mulige andre slags hardware inden for mus og keyboard og sådan der. Det er lidt ked af, men stilsøs, de kan det hele. Og det er også, hvor det siger, jeg har smugkigget den her. Skal vi se, hvor der står henne? Ja, der står den med store, fede, dejlige, hvide bogstaver. Designed in Danmark. Hvor lækker det er ikke lige? Hold kæft, der er noget at være stolt af. Det er ikke kun Lego, vi kan lave. Det er kraftedeme også hovedtelefoner. The crazy thing is, it sounds even better than it looks. Det har et ret pænt look, det er slet ikke det. Ej, nu bøffer sådan. Kæft, det er lækkert. Har bændt at tjekke hjemmesiden ud, hvor der står alt muligt spændende omkring det. Se, hvad det kan. Jeg er i hvert fald ret stor fan af det her. Jeg tror, det kan meget. Jeg skal bare i gang med at bruge det, men jeg kan ikke rigtig bruge det så meget endnu, fordi jeg må først bruge det på stream fra tirsdag. Men der kommer også en unboxing på stream og sådan noget der. Der viser jeg lige frem på stream. Hold kæft, jeg glæder mig. Det bliver fedt. Tak fordi I så med det video her. Ses i den næste. Peace.